kommet til Paradise Premiere? Ja, det er jeg. Har du glædet dig til at... Ja, ja meget. Det er altid sjovt, synes jeg, med nye deltagere og se, hvad det er for nogle mennesker. Er det et program, du følger med i? De sidste par sæsoner har jeg fulgt rimelig meget med i. Nu må vi se, om jeg har tid til at følge med i det hele, men jeg vil da helt klart se noget af det. Ja, for nu siger du, om du har tid til at følge med. Hvad gør du, har travlt med i øjeblikket? Jamen, jeg arbejder, og så er der jo en del at tage sig til med Instagram og sådan nogle ting. Måske kommer der noget mere tv også på event. Det er da spændende. Ja. Ja. Sådan, så du kan sige, at der kommer noget med dig, eller? Jeg kan ikke rigtig udtale mig om det så meget lige nu. Nej, man må vente og følge med. Hvornår? Hvor lang tid tror du, vi skal vente? Hvad? Hvor lang tid skal man vente i spænding? Et par måneder, vil jeg tro. Ja. Og hvad med kærligheden? Det skal jeg også lige høre. Ja. Ja, der er ikke så meget lige nu. Ja. Jeg er ikke sammen med Kasper mere, jo. Så. Det er helt slut mellem jer to. Ja, det er det. Hvordan kan det være, at det ikke gik? Jamen, mig og Kasper var meget, meget forskellige. Vi så ikke hinanden så meget, selvom vi boede tæt på hinanden, og det var bare ikke noget, jeg sådan følte, at vores forhold kunne udvikle sig af. Og så havde vi bare rigtig mange diskussioner, og jeg fandt bare ud af, at vi kom hjem til hverdagen, at vi bare var meget forskellige. Ja. Men er du så klar til at finde en ny derude, eller er du lidt alene nu, skal jeg sige? Eller hvad? Jeg tror, at nu er det ikke så lang tid siden. Det er 2 uger siden, tror jeg, så jeg tror bare lige, at jeg skal sådan lige finde mig selv og være single. Jeg har ikke travlt med at finde en kæreste i hvert fald lige nu. Jeg skal bare hygge mig, ja, og være mig selv. God plan. Ja. Kan du have en dejlig aften? Ja, tak. I lige måde. Tak.